Hej 5. A. Inden vi mødes på onsdag, så skal I lige se 2 korte videoer. Det er jeres forberedelse til vores tværfaglige arbejde i dansk håndværk og design. Som vi jo allerede har talt om, skal I lave 2 produkter. En video i tegneseriegenren og en rampe til løbehjul eller skateboard. Den første video, det er den I sidder og følger med i nu, den indeholder elementer fra tegneseriegenren. Det er for eksempel talebobler, kameravinkler, perspektiver, billedbeskæring, det gyldne snit, og også hvordan farver og belysning kan spille ind. Altså elementer I får brug for, når I selv skal til at producere. Den anden video, det er en inspirationsvideo til at lave en rampe, og den skal I bare sidde og få gode idéer af. Godt, I må have god fornøjelse med det, og vi ses onsdag, og der går vi så lidt mere i dybden. Tale og alle mulige andre bobler. Det gik da godt nok lidt hurtigt med alle de bobler. Kan vi få den igen? Boblerne har navne efter funktion. Her er der en viskeboble. Tænkeboble. Ja, det var så taleboblerne. Og nu kommer vi til billedbeskæringen. Billedbeskæring. Hvor langt er man fra motivet? Hvor er motivet placeret? Det er ting, I skal overveje. Der vil komme et billede, hvor I ligesom kan dele billedet ind i felter. Hold øje med dem. Hvor er motivet placeret i forhold til de felter? Det har stor betydning. Super totalbillede viser personer og baggrund, der bliver lagt vægt på miljøet. Det kan I se på det billede her. Det er ikke kun drengen på løbehjul, vi ser, det er også omgivelserne. Totalbillede. Personerne er beskåret over hovedet og under fødderne. Der bliver lagt vægt på personerne. Se, nu kan vi straks se personer, vi kan se, ligesom hvad humør de er og så videre. Halvtotalbillede viser noget om personerne, der er beskåret over hovedet og under knæene. Læg mærke til action. Se, nu kan vi straks se, der er gang i nogle af dem. Og halvnærbillede viser mindre dele af personer, næsten ingen omgivelser, anvendes til interview og dialoger. Her kan vi se, vi er tæt på, vi er ligesom i øjenhøjde med den. Nærbilledet viser kun personers ansigt, er til at pirre folks nysgerrighed og opmærksomhed. Ja, hvad har han dog mellem tænderne, eller hvad gemmer sig bag brillerne? Vi er nysgerrige. Supernærbilledet viser en enkelt detalje hos personen, f.eks. øjnene, for at fremhæve elementer. Nu får vi syn for sagen. Vi kan knap nok på grund af brillerne se, om han er blåøjet. Det næste, der kommer, bliver perspektiver. Dem har vi 3 af. Det første er frøperspektiv. Der er fotografen helt nede i, under den, der bliver taget billede af. Se, vi er helt nede ved asfalten her. Det næste er normalperspektiv. Der er vi så oppe og kigge i højde med den person eller det motiv, vi tager billeder af. Og det sidste motiv er fugleperspektiv. Der tager vi en tur op i luften og kigger ned på det, som var ved en fugl. Det er navnet. Stepping past castles in the sand, beds of moss and clover, bouquet of heather in your hand signifies the season's over. We came here to relax our minds, where the salt winds blow. Life is pleasant round these parts, especially when the season's over. There's a creaking chain on an old rowboat. You see it's bobbing in the waves. This land's not farming land.
It's not meant for grazing in the evening.